Her kommer min array variable, som hedder slides, og det er en array, og inde i array ligger det flere objekter, og hver objekt svarer til en slide, så en objekt og en objekt. I hver slide har I så information som billeder, alt tekst, titel, paragraph, address, city, date og time. Efter array, så har jeg en variable, som hedder current index, som er 0, og den starter på 0, fordi arrays i JS, den starter altid på 0. Current index, den holder styr på, hvilken slide skal vises, og hvilken slide er aktiv lige nu. Så kommer vi her til min DOM manipulator, som er document.getElementById, og ID'en her er carousel, som ligger herind. Det betyder, at JS henter alle mine ting og bygger det ind i ID'en, som hedder carousel i HTML. Så kommer vi her ind i for each. Det er en loop, som gennemgår alt af hver slide i array. For hver slide opdaterer jeg HTML-element som document.createElement. Jeg har article, image, div og så tekstelementer. Jeg har så en class list.add, og det betyder, at jeg har added en class for CSS'en, og CSS'en den har styr på designet, mens JS'en det laver carousel, så det er bare sammen. Så har jeg sådan en if, så vis index er det samme, og current index, så har jeg class list, som hedder active, carousel active. Så kommer vi her ned til billeder og tekst. De har sådan en image element.alt slide alt, og så image element.src. Og det betyder, at hver slide har sit eget billeder og sit egen alttekst. Og alttekst er meget vigtig, og ARIA-label, som jeg bruger også lige ned i forhold til tilgængelighed til den, som bruger skærmlæsning. Så kommer vi her ned i min if, og en mere. Jeg bruger text content til at tilføje den tekst, som skal tilføjes til hver slide. Nogle af mine slides har ikke paragraph, og nogle har det. Så hvis sliden har paragraph, så laver min CSS eller JS den ovenpå. Og det gør jeg med F. Hvis han har ikke paragraf, og så bare springer han over. Når jeg er færdig med det, så har jeg lavet en append child, og det betyder, at den her, og så kommer først er parent, og så penter jeg child, og det her er childet, og det betyder, at først laver jeg den her, og så laver jeg den ovenpå. Så på den måde, så er det sådan en, ligesom Lego, eller sådan. Så har jeg lavet en dots, pre-button og next button, og det har jeg gjort på samme måde, og jeg gør det før. Jeg har tilføjet, eller create element med DOM manipulator, og det er buttons og div, og jeg har sat class ovenpå, og så har jeg tilføjet text content på mine buttons, og sat ARIA label på de pre og next button til at have tilgængelighed. Selvfølgelig appender jeg det også. Så har jeg sådan en for each funktion til at oprette dot for hver slide. Hver dot er en button. Hvis dotten passer til den active slide, så tilføjer han CSS-class, som hedder dot active, og også en attribute, som er ARIA current. Det betyder, at når man klikker på dotten, bliver current index sat til den dot, man har klikket på. Derefter kaldes funktionen update active slide. Og hvad er det update active slide? Det skal jeg forklare her. Funktionen update active slide er meget central i min code. Det betyder det, at den søger efter at opdatere, hvilken slide og hvilken dot skal være aktiv. Og hvordan gør den det? Det er med at først fjerner han active slide på alle sliderne, og så søger han efter, at den slide, som er current slide, skal sidde class, eller tilføje den class, som er active slide på. Og det gør han også med dot. Han fjerner først active dot på alle sliderne, og ARIA current på alle sliderne, og så den current index tilføjer han active dot på, og også ARIA current på. Så har jeg lavet en next button, som er sådan en event, eller jeg har ikke lavet den, men jeg har lavet en event listener. Den bruger, når brugerne klikker på next-knappen, så bliver current index plusset med 1.
Så det betyder, at karusellen det går videre til næste slide. Så hvis current index er større end slide-længden, så begynder her på 0. Det gør, at karusellen det starter forfra, når man kommer til slutningen. Og det samme gør jeg med brief button, bare omvendt.